Der var engang en familie, og de havde det så sjovt. Hej, jeg er mor. Jeg har en søster, jeg har anden søster, jeg er tredje søster. Vi er trillinger. Jeg vil have denne her, dinosaur. Jeg vil have denne her. Kom, lad os prøve at gå udenfor. Nej, tag din dinosaur med. Okay, det skal jeg nok. Okay. Jeg kan ikke komme op på den. Jeg prøver igen. Sådan, så kommer jeg op på den. Så kom, lad os gå udenfor. Hov, upsi. Kæmpe dinosaurus. Mor. Hvad? Der er en kæmpe dinosaurus med sig. Ah. Så dinosaurus. Så. Sådan, så er den væk. Nej, der er et eller andet galt. Jeg sniger mig lige derhen. Shit, så sød mig. Der er en bil. Hvem er du? Jeg er en ond ting. Min hat, du kan ikke styre den. Så dinosaurus. Lad mig rykke dig. Se piger, se min dinosaurus. Hvordan fin kan den sidde på et tog på? Det ved jeg ikke, om man kan skille. Kan man ikke? Ja!